er så glad hver gang jeg får øl. Ej, jeg elsker det. Jeg er glad hver gang vi får mad. Ja. Fuck, det bliver nice i aften, mand. Lad os lige med mave først. Ja, ja, du er fint. Jeg drikker øl, jeg skal ikke træne mave. Jeg er helt bordet. Vi skal ikke træne mave, vi skal slå mave, vi skal bare slappe af. Vi skal ikke træne mave. Tag en tur for helvede. Han, det er jo ikke hans sprog, lad ham være, mand. Jeg synes, det er okay. Slå mave, det betyder, man slapper af bagefter. Og det har jeg sgu ikke hørt før. Så slapper man lige af, indtil maven ikke går ud mere. Hvad har du lært, Taito? Jeg har lært, at det som vi gør lige nu, det er at slå mave. Jeg troede, vi skulle træne mave, og så sagde jeg, at jeg skal fandme ikke træne mave, men det her kan jeg faktisk godt lide.